AFS er Danmarks ældste og største organisation for international ungdomsudvikling. Lokalforeningen på Lolland og Falster leder efter værtsfamilier, der vil huse en udvekslingsstudent fra august 2014 til juli 2015. Lisbeth Møllerhøj, du er formand for AFS på Lolland Falster. Velkommen til Radio Sydhavsøerne. Tak skal du have. Hvilke unge mennesker er det, der søger udveksling i Danmark? Ja, det er unge mennesker mellem 15 og 18 år fra det meste af verden, som man kan sige, de har lyst til at opleve et nyt land og få nogle nye oplevelser. Men udover det, så er det jo sådan almindelige teenager med forskellige baggrunde og forskellige interesser og mange forskellige unge mennesker. Hvad kræver det så, det her med at skulle være værtsfamilie for sådan et ungt menneske? Først og fremmest, at man har lyst til at lære et nyt unge menneske at kende, og har lyst til at tage dem ind som en del af ens egen familie. Og familie er et bredt begreb i den sammenhæng. Det kan være, at man er alene med børn, eller man er et par, der ikke har børn, eller hvor de er flyttet hjemmefra, eller man har små børn eller større børn. Så der er ikke sådan nogle bestemte krav til, hvad man er for en slags familie. Det er mere, man kan sige, som husstand. Der er her, og det er, hvad man sådan har. Altså, man skal selvfølgelig have plads, eller hvad man kan sige, men det er ikke sådan, at man skal, at der er noget bestemt med et fint værelse, eller noget på den led. Det er først og fremmest det der med, at man har lyst til det, og synes, at man har rum for det. Hvordan kan man vide sig sikker på, at det her unge menneske vil kunne passe ind i familien? Er der sådan en eller anden, er der sådan nogle ting, hvor man kan er der et sted, hvor man kan læse om, hvad det her unge menneske er for en? Altså, når man henvender sig og siger, at man måske godt kunne tænke sig at være værtsfamilie, så snakker vi selvfølgelig om det, og vi kommer altid ud på et hjemmebesøg og snakker noget mere om, hvad er det, man som familie lægger vægt på og er interesseret i, og hvad indebærer det? Altså noget mere om, hvad man kan forvente sig af det. Og så har de unge mennesker jo skrevet en ansøgning, og deres skole har skrevet noget, deres forældre har skrevet, og der er en hel masse, som man kigger på og siger, prøver at matche nogen, som passer hjemme i ens familie, ikke? I forhold til det, man sådan lægger vægt på og interesserer sig for. Og det er jo ikke bare hårdt arbejde. Det er jo ikke bare, at man åbner sit hjem og skal servicere et ungt menneske, fordi det giver jo også noget den anden vej. Ja, bestemt. Altså, og man skal endelig med vægt på, at det ikke er at servicere. Fordi selvfølgelig er det ligesom, når man har nogen store børn, eller altså det, at man bruger noget tid jo på at lære hinanden at kende. Selvfølgelig gør man det. Men de skal jo ikke serviceres på den måde andet, end de selvfølgelig skal hjælpe til, ligesom man ville forvente af store børn eller unge mennesker. Man kan godt have en maddag, eller skulle hjælpe til med vasketøjet, eller sådan nogle helt almindelige ting. Så det er det ikke. Men det jo ellers giver, det er selvfølgelig, at man får mulighed for at lære noget om en anden kultur, og også noget af det, som jeg synes selv er rigtig sjovt, at man får, fordi man jo bliver spurgt sådan, hvad gør I her, og hvorfor gør I det? Og sådan, ikke at der er noget i vejen med det, men bare man får et nyt blik på, jamen, hvorfor er det nu, vi går og gør sådan i vores familie eller i Danmark? Hvad er det egentlig for nogle helligdage, vi har? Hvorfor har vi nu det? Eller hvad er det, vi synes er vigtigt? Og sådan, at det giver mulighed for at sådan, kigge på sig selv også. Samtidig med, at man jo selvfølgelig lærer noget om den kultur og får noget at vide om det. De unge vil jo som regel altid vældig gerne fortælle noget om det land, de kommer fra, og den familie, de kommer fra. Og det er jo også spændende at høre om. Lisbeth, tusind tak, fordi du havde tid at være med her. Selv tak.